vi har etableret. Og nu har jeg lavet sådan en, det sagde jeg i aftes, det skal man altid. Man skal jo altid skrive en masse gode ting. Så jeg har skrevet alt på 2 sider. Så det tager 3 minutter at læse. Vi skal have nogle facts. Vi skal synge en sang, som vi kan se. Og jeg har ikke fået lov at se den endnu. Og derefter, når vi har gjort alt det der, så klipper vi silkeknoren, som vi måtte helt til Hjørring for at købe. Det er ikke engang liv. Fordi der var ikke andre i hele kongeriget Danmark. Og det skulle være en silkesnor, og sådan er det. Og så vil jeg sige særlig velkommen til åbningstalerne. Og åbningstalerne, det er Liselotte Hillestrøm, som er meget tæt på og er med i Hedensted Kommune for kultur og fællesskab. Fritid og fællesskab, ja. Formand for det udvalg. Og så Ernst, som er formand for minigolfudvalget i Tingstadens Weissmannsklub, og dermed har været hårdt engageret hernede. Så forløbet, det bliver altså sådan, at om et øjeblik, så får Liselotte ordet, dernæst får Ernst ordet, og så kan det være, at jeg siger lidt også. Ja. Og så bliver der sunget minigolf-indvielsesangen, og så skal silkesnoren klippes. Og efter det, og jeg skal nok sige det igen, derefter bliver banerne til fri afbenyttelse til almindelig øvelse den næste times tid. Men vi skal jo selvfølgelig have Liselotte og Ernst foran. Det er klart, det er jo dem, der skal åbne også og prøve. Velkommen alle sammen. Det er dejligt at se så mange. Og så har Liselotte ordet. Tak for det. Tak skal du have, Anker.